Er du parat med en hjælpende hånd? Røde Kors Parat er et hjælpenetværk med flere end 10.000 frivillige parathjælpere fordelt over hele landet. De frivillige parathjælpere er helt almindelige mennesker, der står parat med hjælp til mennesker i en sårbar situation. Vil du være med? Du kan blive spurgt om at hjælpe et andet menneske, som ikke har andre at spørge. Det kunne være Bent, der har brug for en, der vil følge ham til lægen. Eller det kunne være at købe mad ind for Sara, som er blevet akut syg. Du bliver ikke spurgt om hjælp til rengøring, personlig pleje, børnepasning eller madlavning. Vi kan også bede om din hjælp til arrangementer og begivenheder med sociale eller humanitære formål. Og i krisesituationer som en del af Røde Kors' beredskab. Fælles for hjælpeopgaverne er, at de er tidsbegrænsede, og at du selv bestemmer, hvilke opgaver du siger ja til. Når vi modtager en opgave, screener vi og vurderer, hvorvidt det er en opgave for parat. Er opgaven i dit nærområde, kontakter vi så dig for at høre, om du kan hjælpe. Hvad der føles som en lille ting for dig, kan gøre en kæmpe forskel for et andet menneske. Vi håber, du vil stå parat. Læs mere på rødekors.dk Parat.